Wie lugt der hos en ring? En blokspil, der lugter til ringen. Vi byder velkommen til første løber i anden opvarmningsgruppe hos Boldeklub København, Nomi Hansen. Thank you.
byder velkommen til den næste løber fra Hørsholm, Olivia Mulvad Sandvik. Og Olivia Mulvad Sandvik har opnået en totalscore på 19,48, hvilket er en foreløbig førsteplads. Vi byder velkommen til den næste løbepris fra Tårnby, Ida Marie Holmgaard. In this river, there have been lost.
Vi byder velkommen til den næste løbepris fra Tårnby, Nelly Strandblad. Velkommen til den sidste løber i denne opvarmningsgruppe fra Rødovre, Lise Skovdal.
score på alt.